står nu og kigger ud over Helsingør og Lystbådehavn. Det er en imponerende havn med rigtig mange pladser. Jeg tør ikke sige, hvor mange der er, men det er en af de største lystbådehavn, jeg nogensinde har været i. Her ser vi tankanlægget, som jeg har tænkt mig at benytte mig af om lidt. Og her filmer vi ind mod Helsingør Sejlklubs klubhus med mastekranen i forgrunden. I baggrunden har vi nu Kronborg, det vil sige, at vi ligger lige med stævnen mod Kronborg. Lige om lidt så går jeg over og tager nogle billeder af fyret, så vi har det til vores samling. Nu ser vi fyret på Kronborg og kigger ud over Øresund. Der er en meget kraftig nordgående strøm i dag, hvilket vi kan se på bådene, den måde de bevæger sig, og på den måde, at det går langsomt på. Herovre, der kommer et par stykker mere. Og der har vi indsejlingen til Lystbådehavnen, som er lagt sådan, at den er i strømlag. Men ude hvor bådene sejler, der går der en meget kraftig nordgående strøm. Så sejler vi sydpå med Kronborg og Styrbord. Villaerne langs Rungsted kyst. Den ene større og flottere end den anden. Jeg går ned langs kysten, stille og roligt i lag af kysten. Ude midt på Øresund, der blæser det 10-12 meter per sekund. Her er vind helt ned på 5-6 meter per sekund, så det går stille og roligt langs kysten med 5 knop. Her har vi Vedbæk Havn, som er den næste ned ad kysten efter Rungsted. Her har vi Torbæk Havn. Der ligger et stort hus, som jeg faktisk aldrig har lagt mærke til før. Bygget i sådan en gammel Christian 4-tals stil. Her ligger vi rigtig fint Skovshoved Havn. Fundet en pæleplads med næsen mod vest.
Og i baggrunden kan vi lige se der lyskrydset ved indkørslen til havnen, så det ligger meget centralt i havnen. Jeg ligger på en pæleplads, hvor jeg lige med nødder og næppe kunne komme igennem ved at tage fenderne af og give lidt gas. Så nu er det spændende, om vi kan komme ud. Klokken er 5:30.